Hos Telia arbejder vi med alt det, der gør, at du kan tale, sms'e, mms'e, se tv, surfe, twitte, blogge og sende mails. Alt det, der gør det muligt for os at kommunikere med hinanden. Fra det største til det mindste. Det er der så mange andre, der også gør. Men hos Telia vil vi gerne have, at du kan gøre det med fordel. Fordele, som gør, at du kan komme til forpremiere, få dobbelt op på de nyeste DVD'er og popcorn, tale frit med familie og venner, download musik og meget, meget mere. Fordele, som gør det sjovere for dig at være kunde, og derfor sjovere for os at være teleselskab. Med andre ord, med Telias fordele får du masser af oplevelser og besparelser. Og er du ikke kun hos Telia, kan du blive det i dag og få fordele allerede i morgen. Telia. Det er til dig.